solskin og hygge. Mænd i alle aldre, som har det til fælles, at de elsker biler. Gamle biler. Man skal lade være med at tro, at det har noget med en moderne bil at gøre, for det har det ikke. Der er ingen, der sidder ved morgenkaffen og siger, at vi om bilen kan starte. De findes ikke, for så går samfundet i stå. Jeg tror, det er en rejse tilbage i tiden. Simpelthen. Jeg lever sådan set, tror jeg, i 2 tidsaldre. Jeg lever i år 2009 med mobiltelefoner, computer, digitale kameraer og ny bil til daglig. Men så en gang imellem, så trækker jeg altså i nostalgitøjet. Så kører jeg i mine gamle biler. Netop det nostalgiske og det at mindes barndommen er et vigtigt element med en hobby som denne. Jeg kan huske fra byen, der kunne vi jo, dem der har bil, det kunne vi jo på fingeren. I dag, der ved vi dårligt nok, om de skifter bil, eller om de har 2 eller 3. En ny bil, den køber du, og den virker. Det dur. Du giver de her for 100.000, så kan du køre 300.000 uden at bekymre dig om noget som helst. Det kunne de her ikke. De må tage efter olie, vand, alt. Da jeg var 8 år, der havde min far en gammel Hudson. Det var en gammel amerikaner. Sådan det, man i dag vil kalde en Bonnie og Clyde-bil. Og der sad jeg jo inde på passagersædet, og samtidig så fik jeg lov til at styre bilen ud af lige vej. Og jeg var fascineret af biler, ja, lige fra jeg var ganske lille. Da jeg gik i skole, der sad jeg altid nede bagved. I fysiktimen og religionstimen og sangtimen, der puttede jeg mig ned bagved. Og så havde jeg bilblade med, så havde jeg læst alt om biler. Og derfor ved jeg meget om biler, men ingenting om gymnastik og sang og religion og fysik. Det ved jeg 0 om, men det har jeg det fint med. Det er ikke kun ejerne, der er fascineret af deres hobby. Træf eller ej, der er altid et publikum til bilerne. Den vækker så meget opsigt, så vi troede ikke selv på det. Det er som et fluepapir, hvis du kommer og holder et sted. Nu her er jo mange at kigge på. Hvis du nu kommer alene et eller andet sted med den, du kan tro, du skal beregne med god tid. Det vil være klogt. Det er en tidskrævende og dyr hobby, men for mændene til veterantræffet i Hammel er det slet ikke det, det handler om. Det er meget sjovere at sætte noget ind på oplevelseskontoen, i stedet for på bankkontoen, ikke? Det er meget sjovere. Så siger folk, oplevelseskontoen, hvad er det? Jamen, det er jo alt det, man oplever. Det kan du aldrig nogensinde miste. Der er ikke nogen, der kan tage det fra dig. Det har du til evig tid, ikke?